Tre ting, som er vigtige i min hverdag, er at kunne have energi til min træning og være fokuseret. Så performer jeg bedre. Og spise godt og spise sundt. Jeg har altid vitamintyggegummi for is liggende i min taske. Og så er det bare så vigtigt at være positiv. Kunne tage til træning, arbejde, møder og være glad og kunne smile. Det er alt sammen med til, at jeg får det bedre. I can put your mind at ease.